Nu har du chancen for at ændre Frederiksbergs fremtid sammen med mig. Fordi den 18. november, der skal vi til kommunalvalg, hvor jeg stiller op som nummer 22 på liste C. Mit navn det er Elias Lederhars, og jeg stiller op, fordi jeg gerne vil kæmpe for de unge, der har problemer. Jeg vil kæmpe for, at vi får en dejlig fremtid her på Frederiksberg, og Frederiksberg bliver ved med at være så skønt, som det er i dag. Jeg vil i den her video tage igennem lidt af det, som jeg går til valg på, og det, jeg tror vil ændre nogle ting. Og jeg vil fortælle jer lidt om mig og min baggrund, og hvorfor jeg stiller op til det her valg. Som I kan se på skærmen her på min præsentation, som I kan følge med i løbende, så hedder jeg Elias Lederhars. Jeg bor på Frederiksberg. Jeg er 22 år gammel. Den første ting, som er rigtig vigtig for mig, det er, at vi griber unge mennesker, der mistrives. Og det skal vi gøre, før at de får de her problemer. Og der er jo lige kommet i år Trivselskommissionen, der viser, hvor dårligt det går med de unges mentale helbred. Det er 12% af alle unge, der har det dårligt mentalt. Og det er altså et helt vildt tal, som jo ikke har været set før. Det synes jeg, vi skal ændre, og jeg tror også, vi kan gøre det på kommunale plan. Og det, jeg tror, vi skal gøre, det er at lave mere forebyggende arbejde. Og det tror jeg særligt, at vi har midlerne og ressourcerne til, at Frederiksberg igen kan blive en af de kommuner, man kigger til, når man gerne vil have løsninger på ens unges problemer. 25% af vores kommune består af unge. Vi er en studieby. Og derfor er det særligt vigtigt, fordi når 25% af ens befolkning i kommunen har det dårligt, så er det altså et stort problem for den fremtid, vi kigger ind i. Og derfor er det det første, jeg går til valg på. Det andet ben i taburetten, det er jo selvfølgelig i forhold til de her unge, og hvordan vi bygger nogle fællesskaber, hvor der ikke er nogen, der falder udenfor. Fordi den anden side af det her problem, det er jo også den almindelige ensomhed, som så mange unge oplever. Og det er ikke et problem, der kun rammer de unge. Det rammer bredt, det rammer de ældre og de yngre allerhårdest. Det er dem, der ligger alene derhjemme og ikke ved, hvad de skal tage sig til. Og derfor er det andet, jeg går til valg på, at vi skal støtte de her fællesskaber for alle, så ingen falder udenfor. Det gælder både for de yngre og for de ældre, hvor det særligt rammer i teenagealderen, den unge studerende, der bor her, eller den ældre, der sidder alene hjemme i lejligheden. Vi skal simpelthen have en mulighed for, at de kommer ud og møder hinanden, fordi det er den eneste måde, vi kan løse den her ensomhedskrise på. Og det synes jeg, vi skal tage noget mere ansvar for, også her på Frederiksberg. Det sidste, som jeg går til valg på, det er, at der skal være plads til os alle sammen, også i fremtidens Frederiksberg. Fordi der er ikke noget værre end det, der sker lige nu, med at der bliver bygget op og bygget op og bygget op. Det er der ikke behov for. Vi skal alle sammen kunne være her, og når vi bor her, så vil vi gerne have lov til at opleve, hvor dejligt det er at bo her. Og der er en grund til, at så mange drømmer om at bo netop her på Frederiksberg. Det er jo fordi, vi har vores grønne områder, så vi skal ikke bygge mere. Vi vil jo bare ændre hele vores ånd og vores DNA på Frederiksberg. Og det er den sidste ting, som jeg går til valg på. Der skal være plads til, at de studerende kan bo her i de billige boliger, men det må ikke være på bekostning af Frederiksbergs DNA og vores ånd og vores grønne områder. Det kan simpelthen ikke passe, at det er den eneste løsning, vi har. Nu har jeg fortalt jer om 3 problemer, som vi har på Frederiksberg. Og nu vil jeg gerne fortælle jer lidt mere om, hvordan vi kan løse dem, og hvordan de kommer til udtryk ellers. Og der er en grund til, at jeg stiller op til kommunalvalget. Det er jo fordi, jeg tror på, at jeg har en del af løsningen, og jeg har nogle idéer til, hvordan vi kan løse de her problemer. Det første problem, vi har, det er jo, at for mange unge ikke bliver grebet i tide, når de døjer med deres mentale sundhed. Det første, vi skal gøre for at løse det her problem, det er, at vi skal have flere skolepsykologer. Og årsagen til det, det er, fordi vi skal have den her præventive indsats helt ind i vores systemer, så de her mentale sundhedsproblemer ikke kommer til at opstå i så høj grad, som de har gjort lige nu. Hvis vi laver den her præventive indsats og lægger vores lid til det, og vi prioriterer det, så kommer det til, ikke på kort sigt, der kommer der ikke til at være nogen effekt potentielt, men vi kan se i de fremtidige generationer, hvis man tænker langsigtet, så vil det have den effekt på vores ungdom lige nu og vores kommende generationer, at de ikke kommer til at døje med de samme mentale problemer, som mine årgange gør. Ungdommen skal også have noget hjælp. Vi skal have en lettere adgang og indgang til hjælpen til de her mentale problemer. En af de ting, som jeg synes
er rigtig skønt ved Frederiksberg, det er, at vi har sat vores lid til frivillige organisationer. Vi har Ventilen, vi har Headspace, vi har mange ting, der arbejder for, at unge kan snakke om deres mentale sundhed. Og de her indsatser, de er rigtig gode til at gribe de unge til at starte med. Men man skal videre i systemet, og det skal vi på Frederiksberg blive bedre til. Så vi skal have én indgang, og vi skal simpelthen gøre det lettere, men vi bliver også nødt til at gøre noget mere for vores unge. Så det ikke kun er de frivillige organisationer, der bærer det hele. Derfor vil jeg kæmpe for, at vi får et system, der er gearet til at tage imod de her unge, der også har været hos de frivillige organisationer, men måske ikke har midlerne eller rådighed eller kræfterne til at række ud. Det er dem, vi skal ind og gribe, og derfor skal vi have den præventive indsats mod unges mistrivsel. Det andet problem, Frederiksberg skal være med til at løse, det er problemet med ensomhed. Derfor skal vi have nogle fællesskaber for alle. Det, der lige er sket her den seneste valgperiode, som jeg også selv oplevede i min egen frivillige forening, og i mit eget fællesskab, som jeg indgik i hver uge og har været en stor del af mit liv, det var, at der blev simpelthen skåret i den støtte, der var til det hus, vores forening og mange andre foreninger var i. Den Gule Villa, der blev skåret støtten til det, der hedder OK-fonden, som driver det her sted, hvor alle de frivillige foreninger kommer og mødes. Det var et hus fuld af liv, og simpelthen så blev der valgt, at der skulle skæres i støtten til det. Jeg ved ikke hvorfor, og vi har aldrig fået noget svar. Politikerne, de var bedrøvet over, at der blev valgt at lukke det her hus, men altså, de har jo selv været med til at lukke det, når de skærer i støtten. Derfor vil jeg have det tilbage på tegnebrættet, og jeg vil have det tilbage på dagsordenen, at den Gule Villa igen skal opstå, så det kan være et hus for foreningerne. Og det, som jeg vil gøre, det er derfor, at vi får dedikeret et ungehus, og der bliver simpelthen sat flere midler af, til alle fællesskaber kan mødes. Både, som vi så med den Gule Villa, hvor det var ung som gammel, men også et dedikeret ungehus, så de unge aldrig nogensinde kommer til at opleve, at de ikke kan finde et fællesskab. Fordi hvis du ikke passer ind i de klassiske fodboldroller, eller du ikke spiller sport, så skal du have lov til at danne dit eget fællesskab, fordi der er helt sikkert nogle andre, der ligesom dig er interesseret i det samme. Derfor skal vi understøtte de her fællesskaber med endnu flere midler, så vi kan få vores ungehus, så den Gule Villa kan genopstå, så de ældre også kan mødes. Det vil jeg kæmpe for. Den sidste ting, vi også kan gøre for de her fællesskaber, det er det, der hedder spireordningen. Min lillebror er selv spirer ude i Gentofte Kommune. Han er en 16-årig dreng, der 2 gange eller 3 gange om ugen kommer ned på et plejehjem, og så spiser han middag og hælder saftevand og rødvin op for de her ældre. Og det er jo en skøn dynamik. De ældre er glade. Min lillebror elsker det, at få den anerkendelse og lære, hvordan det er at møde mennesker, som ikke er ligesom ham selv. De unge, de lærer noget, og de ældre, de får fællesskaber. Derfor synes jeg, vi skal have spireordningen til Frederiksberg. Det sidste, jeg kæmper for, det er, at der er plads til os alle sammen, også i fremtidens Frederiksberg. Fordi jeg synes, Frederiksberg skal være lige så skøn om 20 år, om 50 år, om 100 år, som den er i dag. Og hvordan gør vi det? Gør vi det ved at bygge mere, fordi vi ikke har plads til, at alle skal bo her? Nej, det tror jeg ikke på. Jeg tror, vi skal blive ved med at kæmpe for at have så mange grønne områder som muligt, og bevare dem så godt som muligt. Derfor skal vi ikke have store etageejendomme på Solbjerg Park Kirkegård eller andre steder. Vi skal simpelthen holde os i skindet, når det kommer til at bygge mere og mere og mere. Det andet, jeg vil gøre, for at Frederiksberg bliver ved med at være så skøn, det er, at vi bliver ved med at være en studieby. Og derfor skal vi selvfølgelig ikke hæve boligskatten. For den dynamik, der sker, når vi hæver boligskatten på alle de her ejendomme, det er jo, at så er de private investorer, det koster dem penge, og så kommer det tilbage til dem, der sidder på SU og ikke har så tunge lommer. De skal betale for det i sidste ende. Så derfor giver det ikke nogen mening at blive ved med at snakke om, at vi skal betale mere skat. Som I kan se her på skærmen, så er det de seneste 3 år under den socialdemokratiske ledelse blevet næsten 16.000 kroner dyrere i skat at bo her på Frederiksberg, fordi den socialdemokratiske ledelse og hans røde lakajer, de har blevet ved med at hæve skatten. Vi har gået fra at have en lav skat, en god administration, og det er simpelthen blevet ruineret. Det er blevet så dyrt at bo på Frederiksberg, fordi vores skat bliver ved med at sættes op.
det kan vi altså ikke fortsætte med, fordi så ender det med, at ingen kan bo på Frederiksberg. Og så presser man altså også, så presser man andre ud end de kapitalfonde, man snakker om, at man vil presse ud. Så presser man alle ud. Og så ender det med, at vores kommune er helt tom, fordi ingen har råd til at bo her. Det vil jeg altså kæmpe imod. Hvorfor skal du stemme på mig? Det er et spørgsmål, jeg har stillet mig selv utallige gange i den her proces, op til jeg endelig stillede op og skrev under på papiret, der blev sendt op på Rådhuset. Jeg er kommet frem til, at du skal stemme på mig, Elias Lederhaas, den 18. november, hvis du gerne vil Frederiksbergs fremtid. Hvis du er en person, der tænker langsigtet, og du forstår dynamikkerne i, hvordan det er at bo på Frederiksberg lige nu, du er måske lige flyttet hertil, og du forstår også det behov, der er for, at ungdommen bliver hørt her på Frederiksberg. Fordi det er hver fjerde af os, der er ung, så skal vi simpelthen have en stemme, der repræsenterer os bedre. For lige nu, så sidder der næsten ingen unge. Der sidder ingen under 25 i vores kommunalbestyrelse. Og det betyder også, at mange af os, som studerer og bor på Frederiksberg, ikke føler vores stemme hørt. Den stemme, den vil jeg være. Mine mærkesager, de er baseret på mine personlige oplevelser. Jeg har selv haft en psykisk sygdom. Jeg har haft en depression i mange år. Og jeg vidste ikke, jeg havde den, før den ramte mig med 120 km/t. Og det var en virkelig, virkelig dårlig periode. Og det var en dårlig oplevelse. Men jeg kom igennem det. Og det har jeg gjort nu, efter måske 3 år. Det gør jeg kun, fordi jeg har nogle fællesskaber omkring mig, der støttede mig i den her proces, og hjalp mig videre og hjalp mig med at komme ind i systemet på en ordentlig måde. Jeg har været meget privilegeret at have de her fællesskaber. Jeg har været privilegeret, at jeg kunne handle på den dag, jeg fik min diagnose. Den dag startede ud med, at min læge kaldte mig en tudeprins og gav mig min diagnostisering og sagde, nu skal du ud og finde en psykolog. Det synes jeg ikke, vi kan være ungdommen bekendt. Den sidste årsag, det er, at jeg synes ikke, at den nuværende socialdemokratiske ledelse har gjort det sjovere at bo på her på Frederiksberg. De fråser med vores midler. I budgettet kæmpede Enhedslisten særligt for, at der skulle være 1,8 millioner til gratis busser. Gratis busser, når vores velfærd sejler. Jeg synes, det er helt hul i hovedet, så jeg synes, vi skal have noget ansvar tilbage ind i kommunalbestyrelsen. Og det håber jeg kan være med til at ligesom vise, at den unge generation, den nye generation her på Frederiksberg også godt ved, hvad der skal til for at drive en ordentlig kommune. Der bliver taget penge fra den nære velfærd, fra fællesskaberne. De lukker den gule villa, de skærer i tilskuddene. Hvad sker der, Frederiksberg? Kom nu, vi skal tilbage til det, vi ved virker. Og det vil jeg gerne ændre. Mit navn, det er Elias Lederhaas. Jeg stiller op som nummer 22 på liste C til kommunalvalget her på Frederiksberg 18. november. Jeg håber, du vil sætte dit kryds ved mig. Ellers så håber jeg, at du vil tage kontakt til mig, hvis du er i tvivl, om du skal sætte dit kryds ved mig. Ellers håber jeg, at du kommer og ser en af de debatter, jeg skal være med til, eller du kommer og får en snak med mig, når du ser mig på gaden.